Eller danske, hvis det er nogen, der har. Så folk, der ser det hjemme i nyhederne, også forstår, hvad det er, de siger. Tak. Mark diktator! Mark diktator! Mark diktator! Mark diktator! Mark diktator! Mark diktator! حسین شعارشه تجاوز افتخارشه حسین شعارشه تجاوز افتخارشه. Tak fordi I mødte op i dag. Undertrykkeren, diktatorens dage er talte. 30 år har de regeret i Iran. Men ved I hvad? Jeg tror, at de nu selv er meget bange for ikke at se det 31. år. 8 meldes dræbte i dag. Jeg tror, der taler om flere. I løbet af den her uge er folk også blevet dræbt i andre byer end Teheran, i Esfahan, i Sirjan og andre byer. I dag har der været landsdækkende demonstrationer i Iran, og der taler om, at der vil være strejker i morgen. De modige mennesker kræver vores sympati og støtte også uden for Iran. Nogle af os var bange for at møde op måske her foran ambassaden, fordi vi ved, at der også findes spioner i Danmark. Fordi vi ved, at de måske tager billeder og vil chikanere os, hvis vi tager til Iran. Men hellere komme med parykker her, end overhovedet ikke at komme. Tak fordi I mødte op i dag. Vi bekæmper ondskaben. Vi er her for at bekæmpe tvang, undertrykkelse, hængning, stening, tortur, fængsling, bortførelser, drab, fiskeslag, frygten for vold, frygten for forfølgelse, frygten for døden. Men dem i Iran, de er ikke længere bange. Og det er derfor, vi ved, at vores demokratibevægelse i Iran vil sejre. Forestil jer at være i Iran nu. Der er ingen steder at løbe hen. Der er ikke nogen steder, man kan gemme sig. De er overalt. De aflytter demonstranternes telefoner. De opsøger dem derhjemme. De bortfører dem. Der er ingen steder, de kan flygte hen. De kan ikke tage flyet ud af Iran, ligesom vi kan, for vi har været på sommerferie i Iran. De er bange for deres liv. De risikerer deres liv hver eneste gang, de er på gaden. De risikerer endda deres liv, når de er derhjemme. Alligevel siger de ondskaben imod. De råber slogans imod regimet. De brænder Khomeini og Khomeinis billeder. De tager deres billeder ned på universiteterne. Selvom regimets soldater og militser åbner ind og skyder direkte imod dem. Igen er iranere døde i dag på gaderne af militser, der har skudt dem i hovedet. Snigskytter, der har skudt dem fra tage og steder, hvor man ikke kan se de her militser. خامنه‌ای حیا کن سلطنت رو رها کن. خامنه‌ای حیا کن سلطنت رو رها کن. تجاوز جنایت
تجاوز، جنایت، مرگ بر این ولایت. خامنه ای قاتله، ولایتش باطله. خامنه ای باطله، ولایتش باطله. حسین شعارش تجاوز افتخارش. حسین شعارش تجاوز افتخارش. De, der har magten i Iran i dag, vil gøre alt for at beholde magten. Men I skal også vide, at vi i Danmark og i Europa og også dem i Iran, at vi vil fortsætte, indtil de ikke længere har magten. Det er også rigtig vigtigt, at vi i Danmark tager afstand fra folk, der samarbejder med regimet. Det er vores pligt at tage afstand fra Abdul Wahid Pedersen, Zubair Hussain, Mariam Golchin og andre, selv forretningsmænd i Danmark, iranere, som ejer store restauranter på Strøget. De samarbejder og mødes med Ahmadinejad. Jeg vil vædde med, at i sin tid, så var der også en masse, der var klar til at trykke Stalins hånd og Hitlers hånd. Men historien har vist, at de vil være taberne. Historien vil vise, at de her mennesker, der samarbejder med et så undertrykkende regime, at de vil være til krigen, og at de vil være taberne. Ja! Jeg ved ikke. Jeg tror, det er Mama Rosa. Ja, Mama Rosa, ja. Mama Rosa. Det nytter noget hver eneste gang, I samles her for at protestere. Selvom at medierne ikke altid er her, så der vi samles og viser hinanden, at vi er der for demonstranterne i Iran. Det er værd. Det er betydningsfuldt, at vi er her, og det er terapeutisk for os selv. Og tro mig, regimet frygter os. De har for eksempel besluttet om, at vi ikke kan demonstrere lige over for ambassaden. De har rykket os herover. De har klaget hver eneste gang, vi har demonstreret her. De har klaget over, at de frygter, at vi vil overfalde ambassaden. Men vi har aldrig nogensinde været voldelige, kastet noget eller gået imod ambassaden. Aldrig! De er bare bange for os, og det er vi glade for, at de er. Ja! شعار ملت ما دین از سیاست جدا. موسوی بهانه است کل نظام نشانه است. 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 دانشجو بیداره از دیکتاتور بیزاره. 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 احمدی به گوش باش ما مردمیم نه اوباش. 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 تجاوز توی زندان اینم بود توی قرآن. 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 تجاوز جنایت مرگ بر این ولایت. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. ایرانی میمیرد ملت نمیپذیرد. ایرانی میمیرد ذلت نمیپذیرد. ایرانی میمیرد ملت نمیپذیرد. ایرانی میمیرد ذلت نمیپذیرد. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر خامنه ای. مرگ بر خامنه ای. Down with dictator! Down with dictator. Vi kommer på lige om lidt om 3-4 minutter, så lad os sige nogle slogans for inden. Væk med den islamiske regime i Iran.